Lørdag den 10. april. Eftermiddag. Roger de Vlaeminck ankommer til Brooklyn-holdets hotel i La Morlaix, nord for Paris. Hans holdkammerater og holdets personale er der allerede og tager imod ham. Roger de Vlaeminck er Brooklyns stjerne, og han er en af favoritterne i det klassiske landevejsløb, Paris Roubaix. Eddy Merckx ankommer til Molteni-holdets hotel i Survilliers. Mekanikerne tager imod ham og er parate til at gå i gang med hans cykler. Eddy Merckx er det største navn i den professionelle cykelsport, som han har domineret på en temmelig enestående måde i flere år. Han er Roger de Vlaeminck's rival i Paris Roubaix. Benene barberes af hensyn til massagen, som er et af de vigtigste led i forberedelsen af hver enkelt rytter. Musklerne skal blødgøres før strabasserne. Da Vlaeminck er ligesom sine konkurrenter allerede i fin form, efter at have deltaget i en række af de hårde forårsløb i Italien og Belgien. Eddy Merckx overvåger selv klargøringen af sine cykler. Så jeg siger, at Merckx arbejder jo veloce, men jeg ved ikke, om det er klart, det er sådan. De siger, at det er Merckx, der arbejder på cyklen. Nu ser vi, hvem der arbejder. Han har ry for at have et nærmest manisk eller overperfektionistisk forhold til de mekaniske detaljer. Hele tiden er der noget, der skal ændres. Især sadelhøjden. Giacomo, bisogna misurare se non è più basso quella sinistra. Sì. Ho toccato uno prima perché era più basso, non so se questo qui. Ah, no, sì, sì, allora è quello. Questo qui. L'ho messo già a posto. Vuoto la vuota, non c'ero. Sì, sì, no, allora va bene. No, pensavo che. Perché l'avevo detto da Giuliano? Sì. Sì, no, me l'ha detto io. Sì, sì, d'accordo. Adesso vediamo cosa fai, eh? Se hai riposato o no questa notte. Tu sei stato a fare il furbo, eh? Possibile, ma non sicuro. Non sicuro. Brooklyn-holdets læge, Dr. Modesti, tjekker de Vlaeminck's helbredstilstand. 120. Blodtryk 120. Puls 40. 40. Alt er, som det skal være. For en toptrænet cykelrytter er det ikke spor abnormt med en så lav puls. Respire.
fiato? Un po'. Eh? Uguale a lui. Un pochettino di più te. Un po' meno De Witt e lui uguale a De Witt. Che io? Sì. Come mai? È sempre così, eh. Sì? Tipo due o tre giorni che poi non corri, il fegato subito rientra un po' nel volume normale. Poi per un corridore che corre continuamente così come voi, avere il fegato appena appena al margine è normale. Sì. No, le petit pain blanc qu'on boit sous les tonnelles quand les filles sont belles et côté de l'horizon et puis de temps en temps sur un air de vieille romance. Vous allez boire un coup, hein? Oui, ils vont dire, tu sais ce qu'ils vont dire? J'espère qu'ils vont mettre en valeur que tous les Belges apprécient, avant le départ d'une course, le bon vin français. Ça, c'est hos Flandria, i Chantilly, er optimismen meget udtalt. Her satser man på et dobbelt trumfkort. Freddy Maertens, Mark de Meyer. Freddy Maertens, til højre, 24 år gammel, den nye superstjerne i belgisk cykelsport. Indtil nu, dette forårs dominerende rytter. I det taktiske spil er Maertens og de Meyer godt hjulpet af Flandrias erfarne sportsdirektør Guillaume Drissens, som er ekspert i at spille på holdenes indbyrdes intriger. På Sansons Hotel holder man taktikmøde. Her satser man på den unge italiener Francesco Moser. Han regnes af mange for at være den eneste ikke-belgier, som har chancer. Però io devo dire, in relazione a quello che abbiamo fatto nelle nostre precedenti edizioni, che abbiamo il corridore, abbiamo la squadra che vuole essere in condizione di affrontare i Belgi. L'equipe oggi mi ha detto che noi diamo Mosè in pasto ai Belgi, proprio con questo titolo, no? Perché Mosè lo considerano anche i francesi il corridore unico per battere i Belgi. Una corsa difficile perché oltre i Belgi sono molti leader, molte squadre. I Italien forgudes Francesco Moser som det nye store håb. Endelig en ny campionissimo, som måske kan leve op til den gloriøse fortid, til erindringen om en Fausto Coppi. Roger de Vlaeminck forbereder sig. Det er også et spørgsmål om psykisk opladning. Paris Roubaix er en særlig udfordring for ham. De Vlaeminck har ligesom Merckx vundet løbet tre gange. Det er hans ambition at blive den første, som vinder det hårdeste og smukkeste af cykelsportens klassiske løb fire gange. Han ved, at ærkerivalen Merckx kan nå samme mål i morgen. Fire sejre. Det, der giver Paris-Roubaix sit ry som det hårdeste og mest fascinerende af alle de klassiske endagsløb, er den dramatiske stemning, som altid præger sidste del af løbet, nemlig når man når frem til det berygtede L'Enfer du Nord, helvedet nordpå. Dette helvede består af nogle primitive, smalle markveje med over 100 gammel stenbelægning. Le Pavé du Nord. Veje, som ikke mere benyttes til almindelig civiliseret trafik, men kun til kreaturtransport og til cykelløb. Et i sandhed legendarisk terræn. Dette helvede er år efter år skueplads for dantiske inferno-scener, utrolige strabasser, martyrier. Nogle år er vejkanten forvandlet til en mudderpøl, og de toppede sten til en glidebane. Og dette helvede er hjemmebane for de flamske supermænd. En eksklusiv affære for de absolut stærkeste. Thank you.
Søndag morgen, den 11. april, klokken er 7:30. Her fra torvet i Chantilly skal starten til det 74. Paris Roubaix gå om et par timer. Løbet blev kørt for første gang i 1896, og siden har det været kørt hvert år, undtagen under verdenskrigene. Og hvert år giver løbet nyt stof til legenderne om helvedet nordpå. Paris Roubaix er 270 km langt, men de første 145 km køres på normal asfalteret landevej. Først i Neuvilly når man frem til løbets strategiske zone, de frygtelige pavé du Nord. Ude på hotellerne gør holdene sig i denne morgentime klar til at køre ind til startstedet i Chantilly. Hver eneste cykel har været skilt ad. Der er 10 gearstørrelser på hver cykel, men rytterne har individuelt valgt hver sit antal tænder på hvert tandhjul. Mosers og hans bedste hjælperytter Ole Ritters cykler er forsynet med nogle særligt stærke patentringe, specielt fremstillet til dette års Paris-Roubaix, i håbet om at undgå alt for mange punkteringer på de umulige stenveje. Rytterne indtager et solidt morgenmåltid. Brooklyn er et godt hold. Roger de Vlaeminck kan regne med lojal støtte fra ryttere som De Witt, De Munck, Van der Slagmolen, Borgognoni, Gualassini. De skal alle køre for de Vlaeminck's chance i dag. En blodig bøf er den bedste morgenmad for en cykelrytter. Det ser ud til at skulle blive et Paris-Roubaix i strålende sol og høj forårshimmel. Nogle af holdene benytter turen ind til Chantilly som en opvarmningstur i morgenkulden. Merckx og hans folk vil også cykle noget af vejen ind. Men Merckx er nu engang ikke klar til at cykle, før hans cykel er helt i orden. Stop. Oh, so. Det er min grøn. Lige. Stop. Jean-Claude, Roger Alna et Albert Pitzebo-Jean-Mézoul.
Alle 15 hold er ved at indfinde sig på torvet i Chantilly. Hver eneste af de 154 deltagende ryttere skal indskrive sig til start. Det er præsentationsritualet, som også giver publikum chance for at se heltene. Le champion belge Willy Terlink et Jean-Luc Vandenbroek. Jean-Luc Vandenbroek, dossard 104, deuxième de Milan San Remo. Franskmændene har for længe siden opgivet alle illusioner. Det er mange år siden franske cykelryttere har kunnet hævde sig i dette store franske løb. 20 år siden sidste franske sejr. Men det skal ikke hindre nogen i at hylde de nationale helte. Tour de France-vinderen Bernard Thévenet skriver sig ind på deltagerlisten. Pour participer à ce 74e Paris-Roubaix, vous le savez, des ennuis de santé l'ont éloigné du succès dans Paris-Nice. Eh bien, peut-être Bernard Thévenet se rend. Og veteranen Raymond Poulidor, 40 år gammel. Raymond Poulidor, vainqueur de la Flèche Wallonne de Milan-San Remo, 20 fois champion du monde des grimpeurs, 2 fois. 5 francs, messieurs dames. Les casquettes, 5 francs. Den italienske mester Francesco Moser. Er han manden, der kan true belgierne? C'est un pronostic qui est loin d'être hasardeux que nous sommes en train de faire, mais la forme affichée par le coureur dans Tirrenia Adriatico et en particulier dans le Tour des Flandres, eh bien laisse parler que la condition physique de Roger de Vlaeminck est peut-être à son summum. S'il obtient aujourd'hui un quatrième succès, il devient recordman absolu de la plus difficile et de la plus belle des classiques, Paris-Roubaix. C'est serré, il ne peut pas partir. Pardon. Merci. Attention, reculez s'il vous plaît. Bonjour monsieur Nadeau. Klokken er 20 minutter over 9. Det 74. Paris-Roubaix er så småt ved at sætte sig i bevægelse. Distancen er 270 km, og man regner med, at rytterne er i Roubaix om godt 7 timer. Men hvor mange er dem? Samtidig på det kommunale stadion i Roubaix. Forberedelserne til at modtage cykelrytterne cirka 7 timer senere er i gang. BNP
står for Banque Nationale de Paris, som er løbets hovedsponsor i år. Dagbladene L'Équipe og Parisien Libéré er arrangører af løbet, ligesom er Tour de France og er de fleste andre renommerede cykelløb i Frankrig. Feltet føres neutraliseret gennem Chantillys gader og ud til den startlinje, hvor løbet gives frit uden for byen. Det er smukt vejr, men koldt på denne tid af dagen. Rytterne har taget overtræksærmer og ben på for at holde varmen. Her skulle løbet gives frit. Her med Chantilly Slot som baggrund. Der foregår et eller andet uforudset og sandsynligvis højst ureglementeret forude. Noget, som spærrer vejen og forsinker starten. En forhindring, som ikke er inkluderet i dagens program. En provokation. En demonstration. Demonstrationen er rettet mod den ene af løbets arrangører, dagbladet Le Parisien Libéré. Og det er en protest mod en række afskedigelser af typografer ved dette blad, som følger en rationalisering. Det er en arbejdskonflikt, som har kørt gennem længere tid, og løbets arrangører er ikke helt uforberedte. Men man kan jo også benytte ventetiden til at få justeret sadlen. I sådan en fredelig stund kan Merckx ovenikøbet få lov til at låne skruenøgle hos konkurrenten Brooklyns servicevogn. Quanta gente c'è lì a far shock, no? Vous êtes pas arrivé, no? No? Dove? Sì? Sì, ma là se c'è la fuga per vedere chi li ferma. Professionel cykelrytter er som bekendt en levende plakatsøjle. Hvorfor så ikke låne en lille plads til et solidaritetsopråb? Rytterne slippes igennem i enkelt kolonne. Spidsrådet for cykelarbejderne, som får læst og påskrevet om de kapitalister, der arrangerede deres løb. En politisk lektion med på vejen. Men skal løbet trods alt have lov til at køre os, og det får det, så har demonstranterne jo også deres favoritter at hæppe. For eksempel den forgudede Bernard Thévenet. Du Raffour, négociation.
C'est pas lui qui travaille, c'est nous. La patine, non ? Ah oui. Ce qui est malheureux, c'est pour les coureurs. Et pour nous. Pour nous aussi, parce que ça va nous, la course va durer, va finir plus tard. Oui, oui, oui. Et pour les coureurs qui sont levés déjà bonne heure, tout ça, rester comme ça en tenue de course. Bah, moi, je dis que c'est pas marrant. Normalement, il ne faut pas mélanger, je l'ai toujours dit, il ne faut pas mélanger la politique avec le sport. Le sport, c'est le sport. Les coureurs, ils y sont pour rien. Les directeurs sportifs non plus. Je ne comprends pas qu'on fasse des choses pareilles. J'ai déjà dit l'année dernière, je leur dis encore cette année. Parce que c'est vraiment lamentable. Il faut penser un peu aux coureurs, les gars, ils... Manden på bagsædet i Brooklyns servicevogn er en løbskommissær fra Cykelunionen, som skal kontrollere, at alt går rigtigt til. På forsædet sidder Roger de Vlaeminck's sportsdirektør, Franco Cribiori. Valenciennes. Klokken er cirka 10. Valenciennes ligger 193 km ude på ruten. Her ventes rytterne klokken 2:15. Og her kan de proviantere for anden gang. Det er netop provianteringszonen, man er i færd med at markere med banderoler. Ma vache, parce que les Français n'ont pas encore aucune chance, hein. Bah, il y aura tant que l'envie, c'est bombé. Ouais, juste. Louis en bombé, juste. Bah, à 56, qui a gagné. 1956. Bonjour, monsieur. Café de la Place, Valenciennes. Ventesal for de cykelsportsinteresserede. Det bliver en af årets store dage, selvom ingen gør sig illusioner om fransk sejr i Paris Roubaix. Non mais qui en particulier comme favori? Non. Ouais, voilà. Voilà exactement. Martens. Je pense. Moser. Ouais. Les pavés, c'est des Italiens. Hein. Je n'ai pas l'habitude des pavés, j'ai plus l'habitude du soleil, pas des pavés. Hein. Hein? Klokken er 10:30. Starten er gået med over en times forsinkelse. Og tre mænd er nogle få kilometer efter start gået i udbrud og har sikret sig et lille forspring. Tre franske ryttere, som på forhånd må siges at være helt uden chancer, og som måske netop derfor tager et initiativ for at gøre sig bemærket på dette tidlige tidspunkt, hvor favoritterne endnu slumrer, og ingen er interesseret i at sætte farten op. Thank you.
Et styrt, som mere skyldes feltets størrelse end dets tempo. Ingen alvorlige skader, men en del kaos, som vækker mekanikerne på bagsæderne. Alle mekaniske skader ordnes hurtigt, og da der ikke kører stærkt i feltet, bliver det ikke noget problem for de uheldige at komme op til feltet igen. Her Bernard Thévenet, Frankrigs store helt efter Tour de France-triumfen i 1975. I Paris Roubaix har han næppe nogen chance. Han er ikke gået på brostenene. Hvert hold har sin servicevogn. En rytter med maskinskade, eller som af andre grunde har brug for at komme i kontakt med sin sportsdirektør, kalder på vognen ved at række armen i vejret. Straks kaldes den pågældende vogn frem over radiosenderen. De 15 servicevogne er placeret i en bestemt rækkefølge, som der er trukket lodder om. Det er naturligvis en fordel at ligge så langt fremme som muligt, fordi man så meget hurtigere kan nå frem til sine ryttere. Klokken er 11:05. De tre udbrydere har øget deres forspring. Resten af feltet er stadig intakt, og ingen synes særlig interesseret i at indlede en jagt på udbryderne. De mange motorcykler, som sværmer ind og ud omkring feltet, er pressefotografer, filmfotografer, radioreportere og interne kommunikationsfolk. Og foruden de officielle biler, er der en meget lang kortege af pressevogne, som selv kan vælge, om de vil ligge foran eller bagved. Produktionsledelsen for Eurovisionsreportagen, som skal dække den sidste time af løbet, er bekymret over forsinkelsen. Les grévistes du Livre, ceux qui impriment le Parisien libéré, ont empêché les coureurs de s'aligner et ont crevé les pneus de la voiture des organisateurs. Oula. Après une demi-heure, la course a pu tout de même démarrer. À l'heure actuelle, donc, les coureurs roulent en direction du Nord et bientôt les choses sérieuses vont commencer. Il faut dire pour la petite histoire
que le parcours de Paris-Roubaix est de plus en plus difficile. Une demi-heure, mais comme il avait avancé d'un quart d'heure, il y a un quart d'heure de retard. Que le terme Enfer du Nord, les programmes sont pas menacés. Non, mais ils sont arrivés, là. J'ai vu une bagnole de France Inter, là. Je vais leur demander dès qu'ils auront la liaison avec... Cette année encore, les organisateurs ont su dénicher les chemins impossibles. Ça va donc nous rappeler Paris, quand même. Il faut quand même appeler Paris aussi. On va... L'a dit à Jean-Paul Brouchon. Par rapport à l'année passée, je suis très rassuré parce qu'il fait beau. Nous allons avoir un Paris-Roubaix extraordinaire parce que avec le parcours final actuel, Paris-Roubaix ne peut être formidable que s'il fait beau temps, les coureurs se livrent davantage. Der er et fint samarbejde i udbrydertrioen. De skiftes pænt til at tage deres føringer. De kører virkelig deres løb til gavns. De har nu oparbejdet et forspring på op mod 9 minutter, men det er stadig ikke særlig foruroligende for løbets formodede hovedaktører, og farten i feltet er stadig moderat. For en ordens skyld er det dog Molteni og Flandria, det vil sige hjælperyttere for henholdsvis Merckx og Maertens, som har lagt sig forrest, for at kontrollere, at farten trods alt ikke går helt i stå. Merckx selv og Maertens, de er for en stund selv med fremme for at inspicere situationen. Inde midt i feltet med den regnbuestribede trøje, verdensmesteren Henny Kuiper, og i læ hos sin hjælperytter Kvalasini, Roger de Vlaeminck, afventende. Feltet kører igennem Compiègne. En Brooklyn-rytter har armen i vejret, og Brooklyn-vognen har trukket placering nummer 1 i servicevognenes kortage, så man er på pletten uden at skulle overhale andre vogne. At skifte hjul tager cirka 10 sekunder. De tre udbrydere har et forspring på godt 5 minutter, kort før Saint-Quentin.
De virker alle tre meget friske endnu, og de skiftes om føringerne i en glidende harmonisk rytme. Nummer 166, den lille mand med briller, Mariano Martinez, er kendt som en god bjergkører. Hans spinkle fysik og hans karakteristiske oprette stil passer også bedre til bjergene end til den lige landevej. Den ene af de tre, Jacques Boulat, er punkteret. Heldigvis er Jobovognen lige bag udbrydergruppen. Afsted igen. 9 sekunder tog det. Og så skal der trædes for at komme op til de to andre igen. I mellemtiden er løbet nået til Saint-Quentin, men her sker der noget uventet. En ny forhindring. Bilerne kan ikke komme igennem, og rytterne må ind over fortov og køkkenhaver for at komme igennem. Kaos. Cykelløbet er blevet til et forhindringsløb. Det er på ny de fyrede arbejdere fra arrangøravisen Le Parisien Libéré, der demonstreres for. Men både de tre udbrydere og siden feltet får lov til at slippe igennem. Og med nogle minutters forsinkelse, også de ledsagende biler. Cykelløbet kører videre. Trioens forspring begynder at skrumpe ind, for nu nærmer man sig langfærre. Nu er der ikke langt til helvede. Og det betyder, at farten skrues op i feltet. Gennem Le Cateau, kun 7 km før de første pavéer, køres der virkelig stærkt i feltet. Lige efter feltet ligger to af løbsledelsens vogne. Derefter de 15 servicevogne, enkelte pressevogne. De fleste af dem er kørt i forvejen. Løbslægens vogn, en ambulance, flere pressevogne. Optoget slutter med fejekosten, en vogn, der kaldes sådan, fordi den fejrer de opgivende ryttere op, og opsamlingsbussen, hvor opgivende anbringes, samt cykelstativvognen, som tager de opgivende cykler med. Neuvilly, umiddelbart før pavéerne. Klokken 10 minutter i to. En enkelt rytter i spidsen. Det er Talbourdet, en af de tre udbrydere. Og der er de to andre, Martinez og Boulat.
Men der allerede er feltet. Det er meget vigtigt at komme ind på pavéerne blandt de forreste, for de fuldstændig deforme brostensveje vil med det samme fremkalde spredning i feltet. Her starter helvede. Det første stykke pavé er kun 3,5 km langt, men frygteligt strabasserende. Vejen er fuldkommen deform, og her lige efter Neuvilly ovenikøbet med en skrap stigning. Og hvem kommer først ind? Det gør Talbourdet. Han synes ikke indstillet på at resignere sådan uden videre. Men der er det sket. De forreste fra feltet når ham og stryger forbi. Det er Roger de Vlaeminck, fulgt af Walter Plankard. De Vlaeminck er nu helt fri og forserer. I feltet er der panik og tegn på opløsning. Vlaeminck fortsætter sin kolossale forsering. Det er næppe hans hensigt at gå i udbrud alene nu, men at fremprovokere en total alarmtilstand og sprængning af feltet. Bag ham er det den svorne fjende Freddy Maertens, som fører an i forfølgelsen. André Dirix er i hans baghjul. De har de Vlaeminck inden for rækkevidde. Forfølgerne er ved at få kontakt med de Vlaeminck. Men virkningen af den vilde forcering i spidsen er dramatisk. På nogle ganske få kilometer er feltet blevet sprængt. Den ubarmhjertige udskillingsprocedure er sat i gang. Den forreste, ca. 20 mand store gruppe ses blandt andre Moser, Dirix, Plankard, 2-3 Brooklyn-folk foruden de Vlaeminck. Men Merckx kommer først her, i spidsen for anden gruppe. Der er Talbourdet, den af de tre udbrydere, som holdt længst. Og der Raymond Poulidor, som år efter år i dette løb har placeret sig som bedste franskmand. Bagud distanceres de uheldige og de svage, og dem, der slet ikke kan lide brostenen. Mange foretrækker at køre ude i rabatten,
Et uheld her på det første stykke pavé kan være fatalt. Her får fejekosten endelig noget at bestille. Her begynder opgivelserne. Og her, som en af de første, vores gamle bekendt, nummer 173, Jacques Boulat, som var med i udbrydertrioen. Her er han, Jacques Boulat, helt færdig. Hans Paris Roubaix gik hertil. En Molteni-rytter må lade sig samle op. En af Merckx' dygtige hjælperyttere, nummer 25, Van Løy. Je suis avec le premier, hein. 20 couleurs devant et je crève, hein. Un milliard, un milliard. Bon, 5 kilomètres à un pavé. Maintenant, Merckx, il est seul, hein, dans notre équipe. Il est seul, non? Peut-être lui 20, je crois. J'ai attendu presque 2 minutes pour la voiture, hein. Beaucoup de coureurs et la voiture sont derrière après 2-3 minutes, hein. De gamle brostensveje benyttes til daglig kun af bønderne, som skal ud til deres marker. Og så denne søndag i april måned af cykelrytterne. I det smukke vejr er vejkrydsene udflugtsmål for de omkringliggende landsbyer. Her venter man på at få et glimt af det store løb, som har gjort dette terræn legendarisk. Her venter man på nogle øjeblikkes indtryk en passant af bedrift, drama, martyrium. Qui vient préparer la deuxième avec la deuxième qui vient de donner.
à la 5 fois à l'arrière de la voiture. Faites vous servir en vitesse. C'est la Côte d'Ivoire de Paris avec des primes, des cadeaux. Alors, puisque je suis à l'arrière de la voiture, des primes, des cadeaux. J'ai dit toute la collection à la 5 fois là. Rien qu'à des cadeaux, rien qu'à des primes. La collection est quand même vous aimez. Klokken er 20 minutter over to. Nu nærmer løbet sig. Afstanden er ikke stor mellem de to forreste grupper. Det vil sige, at Merckx-gruppen har halet ind på de Vlaeminck-gruppen. Cirka 15 mand er de i den forreste gruppe. Og Merckx i spidsen for den anden gruppe, som er 18 mand stor. Men Maertens var ikke med i nogen af de to grupper. Han må have haft et uheld. Men der er han, gemt bag en motorcykel, lidt foran hovedfeltet. Maertens må forsøge at nå op helt uden hjælp. Et par kilometer længere fremme. Situationen er overskuelig. Der kører stadig godt til i førergruppen. Direks fører an foran Verbeek. Det er bliver de flamske cykelrytteres terræn. Trods forceringen foran er Merckx-gruppen, her anført af Godefroed, nu ganske nær på at få kontakt. 7 små sekunder skiller dem. En sammensmeltning mellem de to grupper er umiddelbart forestået. Men hvor langt er der ned til den uheldige Maertens? Han må slide i det for ikke at miste sin chance. Hvis han opsluges af hovedfeltet, som ikke er langt efter ham, risikerer han at blive hængende bagude. Maertens er en meget stærk rytter, også i solokørsel. Men det er alligevel mærkeligt, at ingen af de holdkammerater, som er med fremme foran, lader sig falde tilbage for at hjælpe holdets stjerne frem. 40 sekunder er der imellem Maertens og de førende. Og der er 20 sekunder mellem Maertens og hovedfeltet, som her anføres meget optimistisk af danskeren Ole Ritter. Ritter har altid haft gode placeringer i Paris Roubaix, og det er tydeligt, at han ikke har opgivet at komme til at spille en rolle. Der er andre gode ryttere i dette felt, som vil være med til at begrænse afstanden i håbet om, at farten foran på et eller andet tidspunkt vil falde lidt. Men der er flest, som bare prøver at hænge på, så godt de nu kan. Den tunge ende af feltet er ved at blive hægtet af, og bagerst må den ene efter den anden opgive at følge med. Udskilningen fortsætter ubarmhjertigt. Og først hernede, efter hovedfeltet, kommer bilkortegen. Løbsledelsen i de røde vogne tillader endnu ikke servicevognene at passere feltet og køre frem bag de førende ryttere.
De røde Peugeot'er dirigerer altså trafikken. De er løbets kommandocentral. Et styrt, nummer 163, er ved Inoudi. Han kommer ikke på cyklen igen i dag. Fra servicevognene holdes skarpt øje med højre side af vejen. Det er i højre side, altid højre, at ryttere med maskinskade skal afvente hjælp. Som her for eksempel. Det skal gå hurtigt nu, fordi der sker så meget foran. Han må klare sig selv med det hjul. Radioen meddeler, at Maertens nu har fået assistance af sin holdkammerat Poulantier, som har ladet sig falde tilbage til ham, og at de henter ind på de førerne, som nu er samlet i en gruppe, efter en stærk indsats af Merckx og Godefroth. Brooklyn-vognen låses frem til direkte kontakt med de Vlaeminck. Han skal have besked om, at Maertens nærmer sig. Roger, 40 secondi Maertens. Maertens e Poulantier, 40 secondi. Valenciennes, 20 minutter i 3. Café de la Place. Nu varer det ikke længe. Fra radioen ved man, hvordan tingene udvikler sig. Maertens er kommet op til førergruppen, og farten er blevet nedsat. Men kort før Valenciennes sker der noget. To Brooklyn-ryttere er brudt ud. Det er belgieren Vlaeminck og italieneren Osler, som her passerer en jernbaneoverskæring. Dette udbrud er en taktisk manøvre. Hverken Vlaeminck eller Osler hører til dem, man regner med i det her løb. De er sendt afsted af de Vlaeminck i den hensigt at tvinge hans konkurrenter til større aktivitet. De Vlaeminck ønsker helt klart at diktere, hvordan løbet skal køres i år. Han er i offensiven. Også med dette skinudbrud af hans hjælperyttere. Bag udbryderne finder den ventede regruppering sted, ligesom man kører ind i Valenciennes. Kuiper, Poulidor og Ritter er nået op. Det var også sidste chance for at være med i det slutspil, som forestår efter provianteringen i Valenciennes. Nogle af de allerværste pavéer venter længere nordpå. Løbet er kun knap halvvejs inde i helvede. Lige uden for Café de la Place er dagens anden provianteringszone. Der er en madpose til hver rytter. Det er også stedet, hvor mange af rytterne står af. Det er dem, som er håbløst distancerede, og dem, som måske også synes, at nu er deres opgave som hjælperyttere vel overstået, måske endda vel udført. Her ved de, at holdets personale er klar til at tage sig af dem.
Herfra er der transport videre til Roubaix. Maintenant c'est cuit. C'est cuit. C'est pas une question de cuit, c'est que nous on a quatre gars qui sont devant et qui n'ont rien depuis le départ. Par la faute des grévistes. Hein, les grévistes ils ont crevé les pneus de la voiture. Alors les gars ils ont pas à manger. Ils ont fait Paris-Roubaix sans avoir mangé une seule miette de pain. Rien, ils ont rien, rien à manger. Ils ont le ravitaillement. Ils nous crèvent la voiture, les deux pneus pour être sûr qu'on puisse pas dépanner. Mais oui, ils nous ont crevé les deux pneus au départ. Et toute la nourriture était dans la voiture qui devait aller faire le ravitaillement. Qui ont abandonné ici Là, nous on a Manny, là, rien dans le ventre. Puis ce matin, mais on en a trois qui continuent avec rien dans le ventre et qui sont devant avec Merckx. Et encore, c'est avec tous les grands. Ils ont pu récupérer un, parce qu'on a récupéré un petit peu tartelettes ici. Là, ils ont fait Paris-Roubaix avec trois tartelettes dans le ventre. Incroyable, incroyable de voir ça. Incroyable. C'est toi qui fais le ravitaillement ? Nogle af dem har opgivet længe før Valenciennes, men har været så heldige at få et lift hertil med private bilister, som har været ude at se på cykelløb. Dove sono le ruote? Dove si trovano? No, meglio da. Elle c'est bien. Vraiment, elle c'est bien. Il y a pas de quoi, hein. Alors à la prochaine. Et Mourio, c'est bon. Comment ça a été par rapport à l'année dernière? J'ai l'impression que la course allait beaucoup plus vite, enfin. J'ai l'impression que j'ai eu au ravitaillement. La course, ben, ça roulait bien sûr plus vite. Du mal, ils ont certainement eu plus de mal que d'habitude. Ça, ça a fait certain vu la chaleur, mais enfin, je pense que la fin va être très belle, quoi. La poussière. Oh, ça, ça doit être rude en cours de route, certainement, oui. Vous l'avez vu l'année dernière? Je le vois tous les ans depuis X années, enfin. Je viens ici tous les ans. Oh, depuis 7-8 ans. Et quelle est la différence? Les avant, ils ont plus groupé. Plus groupé à l'avant, disons. Le groupe plus compact, à part les deux échappés qu'il y avait, mais c'est une chose dérisoire, enfin, je pense. Une minute et demie, ça fait grand-chose. Et alors, vous, vos propres favoris, sont lesquels? Oh, bien sûr, Merckx, de Vlaeminck, et je mettrais bien Moser dedans. Vous l'avez vu, là, Moser, passer tout à l'heure? Non, je n'ai pas vu le voir. Enfin, j'étais occupé à regarder Merckx, distrait par Merckx, disons, enfin, je n'ai pas vu Moser, j'aurais bien vu le voir. Alors, j'ai eu ma casquette. Grâce à un monsieur qui se nommait Roglin, m'a dit, voilà, je donne ma casquette. Il vous l'a donnée? Ah oui, il me l'a donnée. Mais il a abandonné? Non, il n'a pas abandonné. Bon, il ne me l'a pas dit, hein. Il ne m'a pas dit s'il l'avait abandonné. Ça vous passionne la course? Ah oui, j'aime bien. Qu'est-ce qui vous passionne dans la course? J'aime bien... Je sais pas, hein. C'est les hommes, quoi. Ouais, les hommes. Oui. C'est ma mère. To Brooklyn-udbrydere har stadig et lille forspring. Det kan næppe holde længe endnu, for nu har Merckx som sædvanligt påtaget sig den rolle, som alle de andre alt for gerne ser ham i. Han lægger sig i spidsen og leder forfølgelsen som et lokomotiv. For de Vlaeminck er sagen klar. Det må være op til Merckx at køre det udbrud ind, som de Vlaeminck har iscenesat. Merckx trækker en lang hale efter sig. Cirka 40 mand stort er det nye felt, nu hvor det går løs på helvedes brosten igen. Der er nu knap 2 timer tilbage af løbet, og en mere definitiv sortering forestår. Snart vil det tynde ud i denne lange række. Et styrt. Kampen om placeringerne er hård og farlig på de kantede sten, nu hvor farten igen skrues kraftigt op.
Poulidor er rasende. Han vil have et hjul, og det skal være nu. Der bliver kørt meget stærkt nu. Det er hårdt bare at holde sin plads, sit baghjul. Maertens, de Meyer, Dieriks, Godefort, de Vlaeminck og Merckx forrest. Merckx prøver at knække de andre med sin voldsomme forcering. Klokken er 20 minutter i 4. På cykelbanen i Roubaix fortsætter nedtællingen. Her udfyldes ventetiden med cykelløb. Men banecykling betragtes kun som surrogat. Det er landevejen, der er den ægte vare, og det er landevejens helte, man venter på. Denne gamle cykelbanes fornemmeste opgave er således blevet at være den traditionelle skueplads for afslutningen af et stort landevejsløb. Roubaix ligger ganske nær den belgiske grænse, og cykelbanen er et valfartssted for tusinder af belgiere i dag. Eurovisionskommentatorerne er ved at gøre sig klar. Transmissionen starter, når der mangler en time af løb. Berthe, Berthe pour Roubaix, Berthe pour Roubaix, peux-tu venir au téléphone s'il te plaît? Berthe pour Roubaix. Berthe pour Roubaix. Dit is de betaallijn voor de NOS. Kunnen jullie eventjes laten weten of dit allemaal aankomt, vrienden? Og ude i helvedet er der sket et par ting. De to Brooklyn-udbrydere er blevet indhentet. Men umiddelbart efter er en enkelt rytter stukket af. Det er franskmanden Sibille, som dristigt forsøger sin chance. Men han får ikke nogen lang line at løbe på. Til venstre, Maertens første mand, Marc de Meyer. Til højre, Godefroth. Merckx har foreløbig opgivet at sprænge feltet. Der er mange med endnu. Flere uheld. Blandt de uheldige en Brooklyn. Og der ligger Walter Plankart, en af dem, der kunne have gjort sig gældende. De må vente på lægen og på opsamlingen. Brooklyn-vognen må frem til det Vlaeminck igen. Og her fremme tilspidses kampen. Hvert andet øjeblik brydes rytmen af en eller flere, som forsøger at stikke af. Favoritterne er meget aktive nu, og har placeret sig forrest i feltet. De Vlaeminck. De Meyer. Godefort. Maertens. Dan Guillaume. De holder hinanden under skarp observation. Maertens har taget føringen. Men ude i højre side angriber nu de Vlaeminck. Helt ude i vejkanten træder han an i et nyt forsøg på at komme fri. Moser er den første, som reagerer. Og Maertens den næste. Alle er klar over, at nu gælder det om at være med. De Vlaeminck er igen i færd med at splitte feltet. Maertens sætter alt ind på at indhente sine to konkurrenter. Og lige efter ham Godefroth og Ras. Endelig når han op til dem,
og dermed er situationen neutraliseret. Men feltet skrumper ind. Cirka 25 mand er stadig samlet her, cirka 35 km fra Roubaix. Et nyt styrt. Det er Maertens. Freddy Maertens er styrtet. Han kommer ikke på cyklen igen. Løbet er forbi for den mand, som mange regnede for superfavorit. Martin slutter løbet som passager i lægens vogn. Walter Godefroth har taget føringen, og nu er det hans tur til at forcere, så det gør ondt. Godefroth virker meget veloplagt, meget velkørende. Med sin kraftfulde og smidige køreteknik er han en virkelig ekspert i dette terræn. Og pludselig er det sket. Fire mand har revet sig løs. Godefroth, de Meyer, de Vlaeminck og Kuiper. De Vlaeminck ser sig tilbage og går frem for at sætte farten yderligere i vejret. Læg mærke til de Meyer i de Vlaeminck's baghjul. Han kører nu sin egen chance. At Maertens styrtede har gjort hjælperytteren de Meyer fri for enhver forpligtelse. Der er 300-400 meter ned til resten af feltet. To mand har skilt sig ud og ligger midtvejs mellem udbryderne og feltet. Det er franskmændene Poulidor og Danguillaume, som desperat forsøger at komme med i dette utvivlsomt afgørende udbrud. Der kommer endnu en rytter i stærk fart op til de to og passerer dem. De kan slet ikke følge med ham. Det er Francesco Moser. Hans stil er karakteristisk. Fuldstændig rolig, aerodynamisk position på cyklen. En imponerende kraft i det ubesværede runde tråd. Moser haler ind på udbryderne. Og nu er Moser fremme, og de er nu fem mand i gruppen. Godefroth rammes af et uheld. Han er punkteret, og dermed er hans chance borte. Nu ved alle, at slutspillet er begyndt. Og i servicevognene prøver man at danne sig et overblik. Hvem er med, og hvem er ikke med? Il y a une défaillance là. Défaillance à votre. Maintenant c'est la vague. Il a percé.
assez good. Ouais, ouais. Là maintenant, ça y est, là, c'est la bagarre. Ah oui, maintenant c'est la finale. Hein. Oui. Moser, il est là aussi alors, il n'est pas ici. Non, non, non. Il est là, Moser. Je ne l'ai pas vu, il n'est pas là. Il y a Merckx qui est là. Merckx est là, tiers ligne. Moser, il n'est pas là. Hein. Laurent. Italieneren Moser, belgierne de Vlaeminck og de Meyer, hollænderen Kuiper i den regnbuestribede verdensmestertrøje. Det er de fire, som har skaffet sig et muligvis afgørende forspring. Merckx kom ikke med, da det skete, men han fører naturligvis an i forfølgelsen. Lige bag de fire udbrydere har Eurovisionens kamera anbragt sig. Den direkte transmission er i gang. On peut se perdre un petit peu, mais nous devons être du côté de d'Alpin ou quelque part par là, du côté de oh, on a dû passer Greuzon, peut-être du côté avant entre Forest et M. Je ne sais pas s'il y a Patrick Sertu, bonjour. Patrick Sertu qui est à côté de moi ici. Qui avait Patrick, je te demandais qui est ton favori pour le sprint s'il arrive tous les quatre. C'est ton coéquipier Roger, bien sûr. Bah, oui, je pense que c'est Blanqui qui va gagner parce qu'il n'y a pas l'exclusion qui a fait la décision. Vlaeminck heeft driemaal Paris Roubaix gewonnen. Hij is de man die het absolute record op zijn naam kan brengen. Want nog geen Dus ik ken een andere leiding. Hoe zit het naam? Francesco Moser en ik heb en Mark de Meijer. De vier udbrydere. Hvor stort er deres forspring nu? Ti sekunder. 15. 20. 25. 30. 35. 40. 45. Der kommer en enkelt mand. Det er franskmanden Danquillaume, cirka 50 sekunder efter de fire. Og der kommer Merckx, Godefroth og de andre, cirka 15 sekunder efter Danquillaume, og altså over 1 minut efter de Vlaeminck og Moser. Nogle af de værste pavéer ligger ret nær Roubaix. På disse deforme veje, i disse støvskyer, kan der endnu ske en del. De fire udbrydere. Kaos i et skarpt sving. Der kommer Danquillaume, stadig 50 sekunder efter. Og der Merckx-gruppen, godt 1 minut efter førergruppen. De er kun 12 mand nu i Merckx-gruppen.
Resten er distanceret. Det er Moser og det Vlaeminck, som gør alt arbejdet i førergruppen. Det er de to, der sørger for, at afstanden stadig øges ned til forfølgerne. Hverken De Meyer eller Kuiper tager føringer. De Meyer klæber simpelthen til det Vlaeminck's baghjul. Det har været hans position lige siden udbruddet blev startet. Han kører på det Vlaeminck. På den måde fortsætter han den krig, som Maertens og det Vlaeminck fører mod hinanden. Kuiper hele tiden bagerst. Er han træt? Eller ligger han og lurer på at stikke af? Det er det, han har gjort til sit speciale. Og det er jo det, han uventet blev verdensmester på sidste år. Resten af vejen er almindelig asfalteret vej. Det er næppe sandsynligt, at nogen bagfra kan nå op. Henny Kuiper. Der forsøger han alligevel sit nummer. Men de Vlaeminck er på vagt og neutraliserer ham med det samme. De Vlaeminck synes at kontrollere løbet. Qui aurait peut-être été avec les meilleurs aujourd'hui et qui aurait, malgré tout le mal que l'on a pu dire de lui, après tout chacun court avec ses moyens et même s'il ne fait pas toujours tout ce qu'il faut dans une échappée, s'il ne prend pas les relais les plus longs, et c'est peut-être ça. Het spel van mocht ik ook nog rem zijn, hoe zou het nu moeten doen? Want die man in spul, die gaat die nu weer overwinnen. De verra superata oggi, ma anche oggi si è corso a median veramente notevolissimo. Dovremmo essere intorno ai 42 all'ora, mentre si approssima la periferia di Roubaix. På de sidste kilometer satser de Vlaeminck igen meget hårdt. Hans føringer er hårde og udmarvende. Han prøver tilsyneladende at fremtvinge en afgørelse inden opløbet. Han tapper kraft ud af sine tre ledsagere ved at blive ved med at forsere. Mærksgruppen er cirka halvandet minut efter. Dankiorm er faldet tilbage til denne gruppe, og ingen andre viser lyst til at forsøge noget på egen hånd. Den hollandske Tour de France-stjerne Sotemælk er træt. Merckx synes resigneret. Moser forsøger at stikke, men igen afparerer det Vlaeminck lynhurtigt.
og kuiper igen. Men det Vlaeminck ser det, og er på hjul med det samme. Eddy Merckx, for ham er det løb kørt. Han har ikke været i stand til at dominere det, som så ofte før. Men pludselig træder han kraftigt an. Merckx angriber på dette sene tidspunkt. Den sidste kilometer. Hvem af disse fire er mest spurtstærk? Normalt uden tvivl det Vlaeminck, og dernæst Moser. Merckx. Men det lykkes ikke for ham at løsrive sig. De andre er med. Klokken er 10 minutter over 5. Lidt afslapning, før de kører ind på stadion. De Vlaeminck og Moser er gode sprintere. Men det er også de to, der har brugt flest kræfter på at opbygge og konsolidere forspringet. Hvor friske er egentlig det mager og kudper? De skal køre halvanden omgang på banen. De Vlaeminck beholder sin førende position. De Vlaeminck begår en taktisk fejl ved at køre en lang spurt fra spids. Moser angriber for oven, men han lukker ikke af for det mager, som får rigelig plads imellem dem og har en eksplosiv afslutning. Nummer 1, Mark de Mager. Nummer 2, Moser. Nummer 3, De Vlaeminck. Nummer 4, Kuiper. Udenfor nærmer Merckx-gruppen sig stadion. Fire ryttere har skilt sig lidt ud fra resten. Det er Jan Raas, Merckx, Godefroth og Dan Guillaume.
Den uventede vinder, Mark de Meyer. En meget smuk sejr til hjælperytteren, som fik lov til at køre sit eget løb, da holdets stjerne Maertens måtte udgå. Og sejren smager ekstra godt, fordi den så at sige blev snuppet ud af hænderne på Maertens ærkefjende, de Vlaeminck. Og fra TV-tribunen over til den officielle hyldest og fotografering. Det er reklameinteresserne, der udgør den økonomiske baggrund for den professionelle cykelsport. Og Paris Roubaix er en forretning for arrangørerne. Derfor skal løbets hovedsponsor, BNP, naturligvis med på billederne. Det har banken faktisk betalt for. Næste ritual er vinderens obligatoriske forfriskning, en flaske Perrier. Også den er der kontrakt på. For løbets ejere blot en detalje i en formålstjenlig iscenesættelse. Eddy Merckx resignerede. Roger de Vlaeminck, skuffet og rasende. Mark de Meyer, lykkelig over sin sejr. Det var det løb. Paris Roubaix 1976. Et smukt løb med en uventet vinder. En årgang med en meget speciel karakter. Paris Roubaix 76 vil blive husket som et løb i en uvirkelig tåge, i skyer af støv. L'Enfer du Nord var i år det hvide helvede. Om et par dage er der sceneskift til næste store løb. Aktørerne er de samme. De cyklende, de rapporterende og alle dem, som følger med.
Rivaliseringen kører videre. Samtalerne fortsætter, hvor de slap.